Jeg lader sammen med ham til den video. I dag skal jeg med Fortnite med min lillebror. Jeg håber, I kommer til at nyde det. Jeg ruller lige ned her. Så den der chatten. Så hvis jeg var nødt til at kick, det var ikke meningen, at jeg skulle komme til at kick dig. Fordi, ja. Du er ikke med vilje. Det er fordi, jeg skulle have kigget nogle skove i, Tobias. Det er fordi, jeg skulle have kigget nogle skove. Så jeg lige gør til min kontrol. Jeg er lige to sekser. Åh, for fanden. Tak for de 100 bits. Undskyld, chat, jeg er lige lidt forsinket. De to sæt. De farmer noget. Hop. Vi lander. Her. Chat, undskyld, så lækker lidt. Oh my god. Ej, stemmen er lækker. Undskyld, hvis jeg dør, kan du hurtigt sende en fly. Mit spil er lækker. I kan se op i hjørnet. Der er sådan en rød pil ned. Det skal nok gå væk på et eller andet tidspunkt. Din stemme, den lækker også meget. Nå, granaterne, lå de der. Så jeg smider lige granaterne. Lækker dit spil stadigvæk egentlig. Chat, vi spiller lidt lækker sygt. Tysk, kom. Så hvis jeg kan se, nu skal det lægge igen. Er der, ved dig er det så også en rød pil ned. Vi kan levere os. Det kan den også. Det er også meget. Jamen, det er fordi, jeg er svært ved at gå rundt. Nå, der er sådan en. Åh, lidt af skarret, hvis. Hold nu.
Den der, der hjælper. Amy. Det er mit altså også. Jeg kan ikke have lov til at bygge næsten. I kan se i chat, at det lækker. Det er min skærm ligner det ikke, det lækker. Jo. Der er nogen herovre, men jeg kan ikke dræbe dem. Det er jo næsten umuligt at dræbe dem der. Ja. Prøv lige at se mit spil, det lækker chat. Bare byg og så dræbe. Og så helt. Bare helt lige meget hvad du skal, du dør alligevel. Bare helt. Ja, så vi er døde alligevel vores spil. Chat, selvom det er det kan hjælpe. Jamen, det er jo heldigt, fordi i dag er det været en source internet for alle, fordi at væk. Jo. Det skal nok passe. Jamen, det gør det. Hmm. 16. Og har ikke battle pass. Vi kan øve lige lidt. Vi kan øve lidt. Mod, men vi har et bag. Nej. Så get ready. Det kan vi spille efter igen. Nu burde det ikke lægge. Chat. Bakke. Kan jeg se hende, der lige der? Ja, jeg tror det. Skriv lige i chatten, hvis I er Weekend Specialist. Eller Winnegate Raider. Ja, Winnegate Raider, så. Men prøv det her, det måske. Kom til chatten. Jeg indtager lige koden. Og nej, det lægger ikke på mig. Gør det det ved dig?
Stemmen lækker sgu også lidt. Kom ind i banen her. Ja, okay, mit spil, stop, spil med lag. Det ved, mit spil, det chat i enig, og mit spil, det lagde ikke lige før, hvor jeg kunne gøre sådan her. Mega hurtigt. Med byg og pickaxe. Kom, sys. Jeg tror, det er fordi, det er så mange, der bruger internet, chat. Det er jeg sgu det heller ikke. Kom her, synes du har våben. Det er sådan en mest sjov map. Jeg slukker lige for streamen, ses du.